I dag er vi flyttet ind hos borgmester Fridtjof Nielsen, efter han er kommet hjem fra sin tur til Japan. Og vi vil meget gerne høre, hvad borgmesteren har oplevet, mens han har været derovre. Og det er jo det erhvervspolitiske, vi taler om i dag. Endnu en gang, velkommen Fridtjof, og tak fordi vi må komme ind hos dig. Ja. Vi er jo her i dag, fordi du er lige kommet hjem fra Japan, og du har jo stadigvæk lidt med forkølelsen. Det er årsagen til, at vi er her i dag, men endnu en gang tak fordi vi må komme. Ja, og jeg vil da byde jer velkommen. Tak skal du have. Ja, og der er jo ikke noget at takke for i hvert fald. Ja, hvordan er det gået med den her tur? Det er nok mange, der er interesseret i, at du har været til Japan, og du har haft din kommunaldirektør med, Mogens Mygind og Ulrik Ankerstjernen. Hvis du sådan kort skal prøve at beskrive, hvad turen har gået ud på. Ja. Altså, turen den gik jo ud på at tage over og prøve på at få afsluttet nogle af de forhandlinger, som der har været kørt igennem lang tid med virksomheder der i Japan, som har vist sin interesse for at etablere sig i Holeby. Vi kan jo godt sige altså konkret Holeby, fordi det er jo dem, vi mest har koncentreret os om. Og der kan vi jo så hurtigt afsløre, at det er kommet så langt, så der i hvert fald er to virksomheder, der vil sætte penge i produktion i Holeby. Og det skulle give en 30-40 arbejdspladser faktisk i løbet af i år. Så det er jo et dejligt resultat at komme hjem med. Hvad er det for virksomheder, hvis du prøver at kunne præcisere det nærmere? Det er jo inden for fødevarevirksomheder. Ja. Det er begge to, og det er jo alt det. Vi satser jo på fødevarevirksomheder i det hele taget til Holeby Food Park, og der er det altså også her to af den type. Og det er måske sådan lige at gå lidt for langt og sige nøjagtigt, hvad det er. Fordi der er altså nogle ting, der skal være bragt 100% i orden. Og derfor så skal vi nok sådan tage lidt roligt. Vi har jo forhandlet meget længe med en virksomhed, der vil etablere sig i fremstillingen af sushi, en japansk specialitet, som slet ikke er så speciel for japanerne, når man har besøgt landet og set, hvor meget der bruges af det, så er det jo nærmest en japansk hverdagsret, som man har satset på at ville producere i Europa. Og den virksomhed har haget til de forhandlinger, som vi havde derovre, opstillet de beregninger, som der skulle fremlægges, for at der var et basis at arbejde på. Og det blev så lagt frem på mødet, og det viste sig, at det var tilfredsstillende, men at herr Aoki fra Toba Food godt lige ville løbe tallene igennem en gang til sammen med dem, fordi han var måske lidt betænkelig ved størrelsen af projektet. Altså det projekt, vi taler om, hvad det, er det i størrelsen af sådan kroner og øre? Altså? Ja, det kan jeg sørge ikke svare dig på. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke sige, hvor meget man vil investere i fra den virksomhed. Det er jo altså, nu kørte vi jo mere efter antal arbejdspladser, hvad det ville give, og der var så en virksomhed til jo, hvor meget, men jeg vil skyde på altså, at det der skal lave sammen med Toba Food, det vil vel ligge i størrelsesordenen 500 millioner i første omgang. Ja. Når vi taler arbejdspladser, er det så hovedsageligt kvindearbejdspladser, eller er det? Det vil det være, for det var i hvert fald den. Det var kvinder, der blev brugt på de arbejdspladser, som vi så i Japan, hvor man beskæftigede folk inde på det her. Og det vil jeg tro, det bliver det samme her. Og der er der jo planer om lige så snart, at når Aoki vender hjem og har det sidste på plads, så er der planer om, at man vil finde ud af nøjagtigt, hvad de kvinder, de skal kunne, som skal ind på de virksomheder, og så for at gå i gang med den specialuddannelse, der skal til.
Men vi skal lige slå fast, at Aoki, det er direktøren for Tuba Food på, i øjeblikket på grønt, på Råhavet. Ja. Der har jo været en del skriveri i avisen også om, at man skulle bruge en speciel kvægrace også på et tidspunkt. Er det noget, der har været inde i billedet her i de her forhandlinger også? Nej, altså det som vi har, altså der vil jeg sådan set sige, at spørgsmålet omkring det med produktion af oksekød, som det jo er, og det er kun kød, det drejer sig om, det er faktisk på plads. Sådan på plads, at det viser sig, at vi i Danmark kan producere en kødtype, der er i orden og som kan accepteres af de japanske restauranter i Europa og i Amerika. Det, som, som vi nu skal have bragt på plads, det er finansieringen. Det er selve det, at man kan gå ud og lave nogle aftaler med landmændene, der går på, at man enten vil lave en kontrakt med landmanden eller en lønnet ordning. Og så ved landmanden, at han kan sælge sin ko, når den har den rette størrelse. Det er sådan set det, det drejer sig om nu. Men det, der er ikke så meget mere, altså det forberedende og alle de ting, det er på plads. Så der er man altså ved nu at tale finansiering og sådan nogle ting der. Jamen, hvor stor en størrelse taler vi om, når vi taler, for lige at holde fast ved det med den her specielle kvægrace. Et, det er, at det er vel en kvægrace, som i dag ikke reelt findes ret mange af i Danmark. Og når vi taler om størrelsesorden for, at der skal sendes noget kød til Japan, så er det jo enorme mængder, hvis det endelig kommer dertil. Ja, nu tror jeg ikke, at det er muligt, at der skal sendes kød til Japan. Det er ikke så sikker på, men der skal også bruges meget store mængder i Europa og i USA. Og det er mange millioner kroner, at der er tale om. Fordi sådan en okse der, den koster jo temmelig meget. Og hvis det er, at en restaurant skal op og aftage i hvert fald 5 om ugen, så kan man se, at det er 250 i løbet af et år. Og det skal så oparbejdes, som der skal jo være en lagerbeholdning. De skal jo have en alder på 2,5 år, inden at de kan slagtes. Så derfor så er det altså en anselig kapital, der skal til for, at det kan gennemføres. Men det skulle der også være basis for og mulighed for. Og det er ikke sådan, som man forestiller sig, at det er dansk kapital, der skal trækkes på. Men det skal bare være bragt på plads. Vi kan jo også se nu, som vi sprang lidt fra før, nu springer jeg måske i det, men det projekt, som der blev lagt frem fra virksomheden med sushi, det var jo et projekt af en meget større beløb, end det, som jeg nævnte der, nemlig med de 10 millioner. Men man er altså tilbageholdende fra Aokis side og siger, at vi vil starte i det små og udvikle os. Og det kan jeg jo ikke bedømme, om det er rigtigt eller forkert. Men det er jo altid meget rart at have sikker grund under fødderne, jo. Men for at runde den af med køerne, køerne, det vil altså sige, at det ligger reelt i dag i hænderne på, er det på Grønt Center eller på Aoki, omkring det videre, der skal ske? Vi har bedt Grønt Center om at arbejde videre med den sag nu. Holeby Kommune kan sådan set ikke gøre ret meget mere. Altså, vi kan jo ikke gå ind i det økonomisk. Vi har været med til at forberede og hvad skal vi sige, at få myndighedernes arbejde gennemført, ikke? Og så kan vi ikke gøre så meget mere. Så derfor har vi bedt Grønt Center om netop at klare den opgave og få det her bragt på plads. Og der synes jeg, det er en helt oplagt ting, at Grønt Center går ind i det, at landmændene går ind i det, at landbruget går ind, og at man den vej ligesom går hen og fortæller de folk, der skal finansiere foretagene, det er her, sådan ser det ud. Og men, det er det, vi vil, ikke? Men det du reelt også siger nu, det er, at landmændene på Lolland i dag altså skal til at interessere sig lidt for husdyrhold. Ja. Hvis det er, at de vil, udover den krise, de er i dag, og være med på, der skal altså ske lidt mere i stallene nu. Ja, det vil jeg godt sige, og jeg vil så igen sige, at deres krav til dem,
det bliver jo måske lidt anderledes, end det var tidligere, da man havde malkekøer og sådan nogle ting. Altså selvfølgelig er det jo dyr, der skal fodres og alle de ting der. Men det bliver også lidt anderledes sådan at forstå, at man ved jo, hvad man får hjem, når man får kalven ind i stallen, ikke? Og det er da så også jo meget betryggende. Ja, vi må jo håbe, at landmændene lytter til de her ord. Det vil de jo nok tage med stor glæde i den krise, de befinder sig i øjeblikket. Det er jo beklageligt, at det ser sådan ud. Men udover det, var der jo også andre ting i Japan. I besøgte jo andre virksomheder. Og der... Ja, altså vi, jeg sagde jo før, altså jeg talte jo meget om, at vi havde den der afslutning, kan man godt sige, med projektet om sushi. Som jeg altså venter meget af, og som jeg tror udvikler sig til noget meget positivt. Og så er der altså en anden virksomhed under opsejling, eller som også har besluttet sig for at flytte til Holeby. Og der skal altså også klares de sidste ting, og når de sidste ting er på plads, så bliver det offentliggjort, hvad det er for en virksomhed, og hvad den skal beskæftige sig med. Og det er også et meget interessant projekt, som jeg tror, der absolut vil blive mange gode arbejdspladser på, og som er noget, man vil blive glad for at arbejde med. Så det tror jeg er helt i orden. Men hvad er det, der gør, at japanerne viser sådan interesse lige nøjagtigt måske for vores område? Altså, det lyder jo næsten for godt til at være sandt, at der er så stor interesse lige nøjagtigt for foodcenteret her i Holeby, og det er en så lille kommune med et lille opland, der formår at tage helt ud i verden og skaffe interesse for lige nøjagtige fødevarer, som der i rundt omkring i verden findes enorme mængder af i overskudslager. Ja, nu er det jo en meget stor mundfuld jo, at du lige der nu kører frem med, men altså hvis vi nu skal sige, at det lyder overvældende, at sådan er japanske virksomheder, der interesserer sig for Holeby, ikke? Så tror jeg jo ikke, der er en eneste japansk virksomhed, der kender eksistensen af Holeby Kommune. Men det, der sker, det er jo, at for eksempel den danske udenrigsminister rejser på charmeoffensiv i Japan, og så falder der nogle enkelte billetter ind forskellige steder, og de virksomheder, eller de henvender sig til den danske ambassade, og så omtaler direktør Aoki fra Toba Food ved et møde om vi skulle prøve på om vi kunne få fat i nogle af de virksomheder gennem ambassaden og så prøve om vi kunne påvirke dem til at ville tage til Holeby. Og så er der sket det, som der er sket for os, nemlig at vi har fået en kontakt med Udenrigsministeriet, med den danske ambassade i Tokyo, og fået navne på virksomheder, der var interesseret. Og det har så udkrystalliseret sig i nogle ganske bestemte virksomheder. Og de er så blevet inviteret til Holeby. Og der har været samtaler med dem, og vi har vist dem så godt, som vi formåede, og alle de ting. Og det er så førte det til, at Aoki sagde, jamen det er god japansk skik, at så viser man interesse ved også at lave genvisit. Og det gjorde vi så. Og det var jo selvfølgelig meget spændende at prøve at tage det over. Det var særligt, jo selvfølgelig første gang var det jo næsten ikke til at komme over. Jo. Anden gang her, der var det sådan lidt mere, nu var det sådan lidt mere vanligt, ikke? Men meget spændende var det jo. Og så kan vi sige, hvorfor vil japanerne så til Europa som virksomhed? Og det er jo klart, at Danmark er jo en del af EF. Og EF, det er altså 340 millioner. Og så er det ligegyldigt, hvor i EF man bor. Så har man den samme fordel. Og det har japanerne jo også opdaget. Så derfor så er der ikke nogen tvivl om andet end at vi jo med det måtte erkende, at vi har haft nogle fordele ved at være med i EF.
om de... Ja, altså det var overskudslager. Altså der findes jo i dag masser af kød og masser af landbrugsvarer, som i dag man ikke kan komme af med, at man så i dag fra Japans side ønsker man et specielt produkt, altså... Nå, til altså om kød? Ja. Ja, men altså det kødprodukt, som Japan ønsker, det kan man slet ikke beskrive. Det er helt fantastisk. Og det kan vi heller ikke producere. Men vi kan producere noget, der kan accepteres som, som en jeg vil ikke sige erstatning, men altså som et lavere klassificeret produkt, mm-hmm. Ja. End det, man kan møde det over. Men de virksomheder, I besøgte i Japan, det var hovedsageligt fødevareindustri. Ja, det var kun fødevarevirksomheder. Ja. Og når du nævner, at inden for en overkommelig tid kommer der forhåbentlig nogle kontrakter, eller der kommer noget mere bindende. Hvor langt kigger du ud i fremtiden, når du ser det? Jeg ved godt, det kan være svært, når man har med sådan noget at gøre, det ligger langt væk, men ja. Hvis du sådan skulle vurdere sådan lidt positivt. Ja, altså med dem, som vi har haft samtaler med her om, ja, jeg vil mene, at det må ligge inden for en måned eller to. Ja, det er jo... Ja, det er meget tæt på, altså, men altså, det er simpelthen fordi, jeg ved ikke, fordi det er jo nok noget med den her med, du ved, altså brændt barn skyer ilden, ikke? Altså, jeg stoler altså så meget på det her med, at der er blevet forberedt så meget, og det er blevet diskuteret så mange gange frem og tilbage alle sammen. Og så kommer man så nu fra den, der hele tiden har ønsket oplysningerne, med beregningerne og siger sådan og sådan og sådan, ikke? Og det vil man ikke gøre, hvis man ikke var det her. Og det, man kan også mærke det på den måde, man bliver modtaget på, ikke? Det er jo mærkeligt at komme fra Holeby til Tokyo, og der så står folk derovre, der smilende tager imod en, ikke? Og kender en, ikke? Og synes, at det er dejligt at se en og sådan nogle ting, ikke? Og det er da også fordi, man altså har ville holde fast ved det, som vi har snakket om. Sådan har jeg det her. De virksomheder, som vi nævner, vil de være selvfinansierende, forstået på den måde, at de kommer selv med de penge, der skal til for byggeri og igangsætning? Ja, altså stort set. Der blev jo på et tidspunkt afsat et beløb på... på Industri- og Handelsstyrelsen et beløb, der hed 2 millioner kroner, hvoraf den halve million sådan set er brugt, men så 1,5 million tilbage, der muligvis vil gå ind i et byggeri, som en slags, jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det. Det er ikke finansieret hverken af Holeby Kommune eller af Danmark i den forstand, men altså man kan selvfølgelig gå ind under de almindelige lånefinansieringer, som der findes i Danmark, hvis man ønsker det. Men det er sjældent, man gør det, for man kigger jo meget på renterne og sådan nogle ting, og de er jo lidt anderledes i Japan, end vi kender dem her jo. Ja. Men jeg vil godt sige en ting før, fordi vi talte om det her med det med at være færdig. Der var også en anden ting, som der var vigtigt i det spørgsmål her, og det var selve det med selskabsdannelsen. Fordi man ønsker aktieselskaber. Og der er der noget med inden for aktieselskabsloven, at der skal flertal i bestyrelsen, det skal være danskere. Og det skal man have bragt på plads. Og det er også sådan nogle, det er altså tekniske, juridiske ting sådan set, eller tekniske ting, der skal bringes på plads. Det er jo det, der sådan set gør, at der ikke er skrevet på papiret. Men det vil altså sige, at det er Holeby Kommune i samarbejde med Grønne Center, der står for de via forhandlinger? Nej, og Holeby Kommune er kun med i det omfang, at det er os, der skal sælge jorden. Hvad der skal foretages af byggeri og så videre, det klarer de enkelte virksomheder selv. Men nu er det ikke sikkert, at der skal foretages ny byggeri, for der ligger jo et industrihus på
Industricenter Maribo, som muligvis jo kunne gå ind og blive brugt i stedet. Jeg tænker på Macabs hus. Ja. Men det er så... Det er noget, der skal forhandles. Men jeg tror, det er nok også lige vigtigt, at vi får på plads, hvad Holeby Food Park er. Fordi vi har brugt betegnelsen mange gange, at vi lige får præciseret, hvad er Holeby Food Park? Ja. Holeby Food Park, det skal man jo så sige, det er måske nok lidt af et begreb endnu. Og det vil nok heller ikke være ret meget andet i den forstand, at det ændrer jo ikke meget ved arealerne, der ligger derude. Det er jo ikke sådan, så det lige pludselig kommer til at ligne en lavkage eller noget i den form. Men det, som der er meningen med Holeby Food Park, det er jo at opbygge et område, hvor der er en række levnedsmiddelproducerende virksomheder, der får nogle fælles faciliteter, frysehus, måske administration, salgsarealer eller sådan nogle ting sammen. Og da der så samtidig jo også er en mulighed for at drage Grønt Center ind i sådan et foodcenter, så er vi blevet enige om, at det vil vi prøve at skabe. Og det er altså Holeby Kommune, der står bag etableringen af foodcenteret. Men det er jo virksomhederne, der flytter ind derude, der skal betale driften af det. Og det der er jo noget forskel jo. Men vi skal Men økonomien i foodcenteret, altså det er jo Holeby Food Park som sådan i dag, der finansierer jeres tur til Japan. Ja. Og den økonomi, som centeret i dag råder over, hvor kommer den fra? Ja, altså okay, jeg ved ikke om vi skal, altså nu må vi ikke blande begreberne sammen. Holeby Food Park er jo sådan set ikke rigtig nogen selvstændig enhed, sådan set, der har nogen økonomi bag sig. Men det er vedtaget, at vi vil etablere Holeby Food Park. Og til etableringen af det er der blevet dannet et selskab. Og det selskab er blevet sammensat af, for at begynde med at sælge, Holeby Kommune, Grønt Center, af Lalandia Invest, Sydtech og de øvrige lollandske kommuner gennem projekt Lolland. Og hver af de fem har indskudt 100.000, altså 500.000 i alt, ikke? Og derudover så har Industri- og Handelsstyrelsen, altså på statens vegne, indskudt 500.000, og det vil sige, at så er der blevet 1 million kroner til en fond, der kan være med til at fremme salget af Holeby Food Park til levnedsmiddelvirksomheder fra Japan. Og så kan vi sige, hvad skal det egentlig til for? Ja, for det første så er enhver virksomhed, der skal etablere sig, interesseret i at vide, om de produkter, den skal sælge, nu også kan sælges. Og det er jo særligt vigtigt for de japanske virksomheder, der måske har nogle japanske specialiteter. Og nu sagde jeg før, at sushi ikke var nogen specialitet, men det er det så i Europa. Nu er det jo vigtigt for dem at vide, om de kan sælge sushier i Europa. Og for at få det afklaret, har vi ladet gennemføre en markedsundersøgelse fra den million, som vi har i den fond. Og der er blevet foretaget et par undersøgelser til, som så skal være med til at danne baggrunden for, at den virksomhed træffer beslutningen. Og det er det, der ligger i sådan et projekt her. Og det er det, der ligger i det. Men altså, Holeby Food Park er bundet sammen med fonden, sådan at forstå, at fonden skal sørge for, at der kommer nogle virksomheder. Så skal vi sælge jorden til dem. Og det, som vi, og det er måske kommunaldirektør Mogens Myggen og jeg, der så også har snakket meget om det, det er jo, at det ville være smart, hvis der kunne laves et selskab, der hed Holeby Food Park, og at den så købte det jord, som Holeby Kommune ikke kunne købe. Og så ville det jo være spændende at se, om man ville kunne sige nej til en seriøs køber. Ja. Vi siger tak til borgmesteren og håber, at de her ord går videre til de respektive kommuner rundt omkring.
Endnu en gang tak, Fridtjof Nielsen, fordi vi må komme ind og besøge dig, og at du vil fortælle fra din Japan-tur. Vi siger tak herfra.